lige har tabt den. Da morfar skulle lave sin terrasse, og så ville jeg simpelthen også være med. Så det spurgte jeg om, og det måtte jeg gerne. Og så... Ja. Og så var din terrasse færdig. Så lige pludselig så begyndte jeg at tjene penge. Nå! Ja. Kan du huske det? Ja. Jeg synes, det har været rigtig hyggeligt at være over på besøg her på weekend. Det har været rigtig hyggeligt, og jeg synes, især når vi har været ude og spille tennis sammen, og jeg glæder mig, jeg ser frem til, at i fremtiden, at jeg skal slå dig hjemme stort tennis. Forhåbentlig snart. Det kan godt stå, at du ser frem til, det kommer til at være lang tid. Det var egentlig bare det. William. Er det mig? Ja. Okay. Den oplevelse, jeg har haft med dig, farfar, det var en gang, jeg tror, jeg var måske 6-7 år gammel eller sådan noget. Der sad jeg hele tiden på de skud og legede med din hage. Det var fordi, at mig og far ville have sådan en leg, hvor det var, at han havde sådan en modersmål ting. Det var en død flue, kan du ikke huske det? Jo. Og den skulle hele tiden på sådan. Nej! Ja, det var troligt, ja. Og hver gang han lige skulle røre ved den, så sagde jeg... Så var jeg ikke igennem, og jamen, så har jeg også en historie. Det var fra i går, da vi skulle ud og hente Ken, hvor jeg tog med, hvor vi var, så var i brusen for at handle. Hvor vi fik, tror jeg var 4 liter mælk og 3 pakker bacon. Og så skulle vi så give 127 kroner for det. Ja. Og inden da, der havde du sagt til ham der, fyren stod om bag kassen, at vi tjekker lige op på dig og sådan noget. Han var ny job. Så får du så rundt og siger, det gider simpelthen ikke give for det her. Og så havde han så tastet bacon ind 2 gange. Og så afbrød du den næste, som var ved at, han var ved at skubbe nogle varer videre, og så du kom til at slå bacon ind. 40 kroner. Ja, 40 kroner. Og så, det må du undskylde, han blev så lavet. Ja. Og så fik du så penge tilbage. Men jeg behandlede ham godt. Du behandlede ham godt og sagde, at det kunne ske for en vær. Ja, jeg var ikke rundt. Men det var i hvert fald sjovt at se. Ej, det var den gang, vi gik igennem, så vi nok tjekte, det var sådan lidt det sjovt, vi sagde. Og så lige begyndte at se, at der var 40 kroner stået ind til gang. Vi sagde... Men og det er godt at inkludere. Ja. Det går ind for inklusion. Men det kunne han også få. Det kommer ikke på fremmede, jo. Det er en Big Mac-menu, der ikke har barn. Altså, der er jo mange oplevelser. Men jeg valgte at tage den. Jeg ved ikke, om du kan huske det, men det var, da vi var på Gran Canaria. Så William, han var tit nede med havregryn. Godt, om morgenen jo. Og så nogle gange gik jeg med ham for at ligge ved farmor. Ja. men så på et tidspunkt så gik jeg alene ned om morgenen, hvor I begge to sov. Jeg tror, det var meget tidligt om morgenen. Og så lagde jeg mig ind til dig også. Og så, det er meget exceptionelt. Og så sad vi og spillede på din mobil. Okay. Det kan jeg faktisk ikke rigtig huske. Så lå vi hele morgenen ind til de andre kom. Det er jeg glad for at vide, at jeg har gjort. Jeg er altså ikke så begejstret for, at jeg har nogen lignende ting. Men godt så. Ja, det kan jeg sige nej til. Så er det da hyggeligt. Ja. Men på mandag. Jeg tror, jeg kan sige på vegne af alle os, der sidder hernede, at vi er meget glade og taknemmelige for, at I inviterer os med her til Gjern. Hvor vi kan være sammen og have det sjovt og banke jer i badminton og i hvert fald nogen af os.
Og at I tager os med til Las Palmas til efteråret. Det glæder vi os alle sammen rigtig meget til. Er det ikke rigtigt? Ja. Det hedder La Palma, ikke Las Palmas. Men det er en anden ting. Det er lige meget. Vi skal i hvert fald syde på. Ja. Det er vi i hvert fald meget taknemmelige for alle sammen, ved jeg. Nå, jeg synes, du er en meget sej 70-årig. Du er meget aktiv og deltager i alverdens råd, menighedsråd, alfa. Du spiller tennis på højt plan. Ja, det er godt. Du underviser de gamle i Aabenraa. Og du, en anden person, du har, den, en rigtig stor en, det er at rejse. Og du har jo ikke sådan den helt store, eller mor har ikke den samme entusiasme, som du har. Men så er du heldig, du har at kende, og Carlos og Maria og dine tennisvenner, der gider rejse med dig. Og vi gider jo også godt. Og i forbindelse med det, så vi har jo også en gave, som er fra Anders og Ølstykke. Og det er lidt i forbindelse med det her med at rejse, som vi håber, at du kan få glæde af den. I forbindelse med, når du skal rejse, eller når du skal nogle ting ud af huset. Så den får du her. Mange tak. God. Var der ikke også et kort for os? Jo, det er det. Læs. Hej du gamle. Tillykke med de 50 år. Du holder dig godt. Du skulle tro, du var 80. Hvorfor skriver I det? Fordi det passer. De ikke passer. Faktisk godt skrevet. Kære svigerfar, far, farfar og morfar, vi ønsker dig stort tillykke med de 70. Vi har glædet os til at fejre dig her gerne, og nu ser vi frem til dejlig ferie sammen med dig og mor til efteråret. Vi håber, at du bliver glad for gaverne. Mange kærlige hilsner fra Ken Anders Ølstykke. Gratis postkort. Happy birthday. Kender Randers og Ølstykke. Ja, den er Kender Randers og Ølstykke. Ja, ja, ja. Ken Randers og Ølstykke. Det er ikke også Randers og Ølstykke. Det er en kæmpe ting. Ken Randers og Ølstykke. Ej, hvor lækkert. Det er jeg glad for. Må jeg se. Happy birthday. Du kan rigtig blive en backpacker. Nej, du er godt. Oh, det minder mig om, jeg er godt. Der kan være sådan en iPad og lidt bestemt. Ja, det er så fint. Wanna be backpacker. Din iMac kan også blive backpacker. Ja, wanna be backpacker. Lækker, lækker. Spænder han lige. Happy birthday. Jamen altså, så vi er jo ikke sådan helt færdige med gaveræset og det hele her, men vi har en lille ting mere til dig. Som vi, hvad skal man sige, har gået og tænkt lidt over, hvad kunne være en fed gave til dig. Ja. Fra os alle sammen. Ny glas. Ikke ny glas. Ny glas. Oh shit. En ny stol. Prøv bare at vente med det. Jeg ved ikke. Åh, jeg skal. Den venter vi lige med. Ja. Pas på her. Ja, jeg skal. Ja, pas på. Det er fint nok. Pas på, skal. Jamen, vi har tænkt over, hvad giver man dig? Fordi du er sådan en, der egentlig kan købe alt selv i princippet. Okay. Jeg tænker, du ønsker dig. Vi har fået en kikkert oplyst. Vi har fået den her rygsæk op, vi har fået glas, altså nogle glas hjemmefra, som vi har nogle skår i, som vi gerne vil have fornyet. Ja, mor vi har tænkt. Ja, mor gerne vil have. Det er ikke lige nogle gaver, som vi tænkte, måske bare så fede til en 70-års fødselsdag. Nej. Så derfor har vi tænkt lidt længere frem, måske også lidt tilbage, hvor vi tænker, vi er en familie, som elsker musik. Britiske synger. Ken synger og spiller. Jeg spiller og synger. På en eller anden måde, så har vi fået musik med i børnebørnene også, som alle sammen interesserer sig for musik. Og hvor har vi det fra? Vi så, der har vi så ringet lidt rundt for at høre. Vi tjekkede først mors familie og siden der, hvor vi tænkte, det var så ikke lige der, hvis vi gik så længe. Så vendte vi tilbage til din side af familien og tænkte, det må være for dig, vi har musikken. Og det er det, vi også godt, når vi tænker tilbage. At du spillede orgel og havde klaveret hjemme, og vi er også op med at have klaveret i huset, og du har gået og sunget i kirken, og du synger rent og alle de her ting her, og har spillet klaver, eller hvad skal man sige, orgel, ikke? Og en gang imellem, så sidder du stadigvæk og klimter lidt, har vi fået vide fra nogen. Og så når du besøger os, og jeg ved ikke, med Britt Atte måske, lige når der er ikke nogen hjemme, så sidder vi lige og klimter lidt. Og vi tænker, hvad giver man så til en mand, som måske godt kunne udvikle sådan et talent? Og det har vi prøvet også, hvad skal man sige? Midt hvornår?
Ja, en vitamin, det kommer måske senere, det ved jeg ikke. Det kommer, når vi... Vi har i hvert fald givet en gave, som vi tænker, det kunne være nyttigt for dig. Ja. Og som vi også selv synes er fed. Og nu kan du prøve at åbne den her til at starte med. Ja. Og svigerfar. Ja. Svigerfar. Morfar. Læs hejt det dårligt. Jeg vil lige have op her. Klaverundervisning. 9 ugers intens undervisningsforløb. 25 minutter per uge. Du skal blive kontaktet af din klaverlærer med hensyn til tidspunkt for opstart. Det er da godt nok fedt. Ja. Det er sjovt. Billede af lærerne? Aldrig nogen. Ja, det har jeg set, men jeg tænkte mig... Du kender ham ikke, eller hvad? Nej. Ikke endnu. Det er en af Åben Mose. Det er en af de bedste. Upcoming. Ja, bedste Åben Mose. Ej, det er jo også... Prøv at se til ham, mor. Prøv at se. Kender du ham, mor? Jeg skal prøve at se, om jeg ikke kender. Jeg skal til at spille ting. Prøv lige så. Det er dig. Ej, du må se. Er det jo fake noget? Når I siger det, kan jeg se, at jeg er fake. Det er selv med hår på. Det er 9 uger, jeg kan se det ud. Den der selv det der Photoshop, det er alles gevinst. Fordi han har narret både mig og Heidi. Vi og mig og Emil. Altså, vi så faktisk ikke noget dig til at starte med. Men det her, det er virkelig den bedste 1. april. Ja, ja. Men det er det så bare ikke. Det er det så bare ikke, jo. Du skal have klæderne, hvis du... Prøv at høre. Men det er eleven og 9 uger. Altså, det er god nok. Det, der sker, far, det er, at du er 70 år nu. Ah ja, vent lige om lidt. Ja, lige om lidt. Du er musikalsk. Du har et klaver derhjemme. Du kan faktisk godt spille klaver. Du har lidt behov for lidt undervisning. Lidt meget. Og det får du. Kan han spille lovsang? Han kan i hvert fald hjælpe til at blive bedre. Ja. Ej, hvor sjovt det der. Det ser faktisk ret intelligent ud. Det er en italiensk ud. Ja, jeg skal bare lige have. Jeg skal bare have hårdt. Ligesom har vi et godt kop. Slå om ting. Altså, jeg ved, man kan se, når man får håret, ikke? Det er så vildt, ikke? Altså, jo, det er godt nok for sjovt. Ja, der er din slyng i. Hvad laver det her? Ja. Ja. Han sad lige med computeren. Nej, undskyld, du er ikke færdig. Nej, det er egentlig færdig. Ja. Jeg vil bare sige, selvom du måske kan mærke ind i din krop, du ikke helt tror på det, så er det en realitet. Det er bestilt. Nej, men det tror jeg på. Det er købt og bestilt. Jeg tror da på, det er rigtigt. Og så bliver du kontaktet af en... Men ikke ham der. Nej. Han hedder faktisk Erik. Ja, det gør din han. Kommende håber vi. Jeg tager det her med dig som bevis. Ja. Ja, det må du. Jamen, du ligner da ikke. Men det betyder, at du skal til at øve dig lidt. Ja. Men du har jo tid nok. Hvornår skal jeg så holde koncert for jer? Der har Kenneth forslag. Du skal spille til din 50 års. Okay, det er rigtig dejligt, der er rigtig mange år til, så det skal nok gå. Det kan hurtigt gå. Det er også derfor, jeg. Skal jeg spille? Skal jeg spille? Du kan spille til min 11 års fødselsdag. Det starter vi også senere. Du kan også spille til Gustavs kvart. Jeg tror, jeg har 10 par. Så hurtigt er det. Så vil vi da optræde. Og jeg har haft en fyr, en ældre her fra din alder, som startede til klaver. Okay. Og som havde samme udgangspunkt som dig, så det kan lade sig gøre. Jeg ved, kan det. Og jeg tror, vi kan det lære. Han går stadigvæk på Steffen. Men det er jo sådan en dobbelthed her. For det første, så synes jeg, hvor er det fedt det her. Det ser lige videre. Det er ikke for sjovt. Og så kommer faken lige, ikke også? Hey, hvem er ham, der sidder der? Og det er mig selv, ikke også? Ja, jeg tror, det er en rigtig god pris, ikke? Det var bare for at vise dig, det er her, du ender. Ja, ja. Det er her, vi kommer til efter 9 års løb. Du får hår igen. Nej, vi håber, du bliver glad for gaven. Ja, jeg er glad for gaven. Man kan få som lige kunne lide. Ja, jeg vil gerne have en hånd. Klap for det. Skåle for farfar, og for morfar og farfar, og svigerfar. Og så tre. Skal vi tage tre lange og kort? Eller tre korte og lange, det er sådan, det hedder. Tre korte og lange. Ja. Er du klar? Nej, vent lige. Kan vi sige bedstefar, fordi...
siger Erik. Ja, jeg vil sige, ja. Skål, Erik! Gustav, gider du ikke at rykke på plads? Gustav, du kan godt skåle først, skal der, ikke? Men jeg kan ikke komme ud. Nej, jeg skal lige på plads. Det er rigtigt, Gustav. Det er godt. Sådan, så sidder du godt. Er I klar? Ja. Magnus, jeg prøver ikke at filme det her. Nej, det er fint nok. Jo, det skal filmes. Filmer alt. Okay. Erik, længe leve. Hurra! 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 Og det lange. Hurra! Det er godt islandske. Det er længe. Det kan godt have en film. Kan du se det? Det kan du se. Prøv lige at se sådan bagpartiet. Det var godt hyver. Du prøver ikke sådan lige op ved halen. Det var størrelse. Ja, men moren står der, altså. Det var også. Jeg var søsteren, der står der. Så fik jeg helt familieforhold. Så skulle jeg lagt nogle lån op. Så gik jeg ind til, så skulle vi ind, og så sidde og lige have en kop kaffe.